Okay. Hej David. Hej. David. Hvorfor siger du ikke hej Beth? Jeg hedder Beth. Jeg er psykologen Beth. Hej David. David, jeg kan høre, du har et problem med at sige hej. Du udtaler ikke folks navn ordentligt. Jeg hedder psykologen Beth. Hej David. Hej psykologen Beth. Tak David. Det er fordi David, jeg hørte du har et meget stort problem med at du ikke kan koncentrere dig på timerne. Du er nemlig kommet i AKT. Hvorfor kan du ikke koncentrere dig på timerne? Er det på grund af lærerne? Ja. Kan du ikke lide? Nej. Jeg synes godt, det er det. Ja. Det synes jeg også. Jeg er psykolog. Hej David. Hej Ben. Hej David. Hej. David, det er fordi jeg har hørt, at du har et problem med piger. Du kan ikke lide. Nå. Hej David. Hej David. Hej David. Det er fordi, jeg har hørt, du har et stort problem med, at du ikke har store armmuskler. Ja. Jeg har hørt, du har et problem med mad. Du kan ikke lide det. Nej, jeg havde det. Det er David. Det er et stort problem. Okay. Mad, det er ligesom det, der gør, at du lever. Okay. David, jeg finder mig ikke i det selv, sådan, at det er lidt gammel. Okay. David, det er ikke sjovt. Kan jeg godt holde dig? Okay. David, det er ikke sjovt. Jeg mener det. Ja. David, okay. Ja. Jeg tror det er nok for i dag. Okay. Farvel David. Farvel David. Farvel David. Farvel!